Så der, jeg købt kakao? Ja, Okay. jeg glæder mig. Hvor smart det. Tilbage. Så selv sådan en lille købmand som den der nede, de har jo fandme 8 forskellige pakker smør. Det var derfor, jeg forsøgte at hjælpe dig lidt. Hvad? Skriv jordpakke. Ja, så har de så 3 forskellige af. Ja, okay. Skal du op og sætte? Op og sætte. Op og sætte. Skal du sidde sådan der nu? Jeg skal sidde lidt længere tilbage. Jeg tror, du skal helt tilbage og sætte altså. Kom. Sådan. Er du klar? Ja. Ind! Åh nej! Høj! Falder ned! Kan du ikke? Op! Op igen! Mere! Ind! Har du holdt fast? Hvad er det?